Men hvad nu, hvis du så er meget i krise? Så meget, at 1000 kroner overhovedet ikke rækker, og feriepengene heller ikke slår til. Hvad hvis du har din egen lille virksomhed og er tæt på konkurs? Hvor kan du så søge hjælp? Ja, så kan du for eksempel gå på Facebook og møde Per Ulrik Kaff. Du har måske hørt om Per Ulrik. Hvis ikke, så er den korte version, at han er en forretningsmand. Den lidt længere version er, at han er dømt for massiv svindel. Han har afsonet domme på sammenlagt 10 år for bedrageri, dokumentfalsk, skyldnersvig, skatte- og momsunddragelse og andet godt. Han blev senest løsladt for et års tid siden, og nu er han altså på banen for at hjælpe dig. Hvordan? Det må han hellere selv forklare. Hej. Pevlet.com med en servicemeddelelse til alle. Jeg har brugt lidt tid de sidste par uger på at tænke over den forfærdelige situation, som vi alle sammen er igennem. Det vi er nået frem til, og det du får, det er en hjælpepakke, der virker, men vi kalder den Vestpakken. Der er substans i det, der er resultater i det. Det her, det er en hjælpepakke, der virker. En Vestpakke. Ja, det lyder jo sådan set spændende. Så jeg besøgte Per Ulrik i sidste uge for at høre lidt mere om hans hjælpepakke. Per Ulrik, du har mange titler. Ja. Jetset-svindleren, bedrager, Duke of Deception osv. osv. Og nu læser jeg bare op fra din egen hjemmeside. Ja. Men hvem er Per Ulrik? Jamen, jeg er en person, der har brugt 10 år i kriminalforsorgens system og været inkarceret for diverse cocktails af økonomisk white-collar-kriminalitet. Jeg kan se på din hjemmeside, der står, at jeg har 30 års erfaring med salg og salgsledelse. Ja. Hvor gammel er du nu, du er? Jeg er 38 år. Men altså, hvis vi lige skal være mere realistiske, jeg har været selvstændig i omkring 25 år og arbejdet med salgsledelse i omkring 20 år. Okay. Jeg har læst i et interview, at du har 2 bøger på dit natbord. Ja. Atlas Shrugged, Ayn Rand, kapitalismens... Ja. Højbog. Præcis. Bibel. Og Bibelen. Ja. Jeg er vel en form for poster child for the dark side of capitalism. Men jeg ønsker selvfølgelig det mere bløde, det mere spirituelle i det, lidt at være mod andre, som du selv ønsker, andre er mod dig. Så der tager du Jesus ind på den måde der? Ja. Så vil jeg jo gerne snakke med dig om din business. Ja. Fordi jeg faldt jo over dig, da jeg så din corona-hjælpepakke, Vækstpakken. Vækstpakken, ja. Vækstpakken, ja. Ikke? Prøv lige at fortælle mig om den. Hvad er det? Jeg tænkte, hvad fanden kan man gøre for at gøre noget for andre? For at hjælpe. Så jeg tænkte, vi var nogle stykker, der satte os sammen. Og så strikkede vi en pakke sammen, der hedder, at jeg bruger en time på at lytte på dem og komme med nogle gode idéer. Nogle skæve vinkler til, hvordan at folk kan få vækst. Hvordan de kan kontakte de gamle kunder. Hvordan man kontakter kreditorerne. Jeg har ikke skjult agenda, men jeg har da en agenda, der hedder, at de folk forhåbentlig kommer tilbage til mig igen og igen og igen. Og vækster mit salg efterfølgende. Men det er gratis. Det er gratis. Det var jo det, der forvirrede mig. Ja, det er gratis. Det er en hjælpepakke, der er gratis. Men med garanti? Jeg laver garanti, hjælp, jeg laver. Det, jeg bare ikke forstår, det er, hvis man siger, du tilbyder en vækstpakke med garanti. Ja. Hvis den så ikke virker, så koster det ikke noget. Kunderne kommer jo igen. Hvis det ikke virker, altså det er jo lidt ligesom euforiserende stoffer. Den første er gratis. Og det er det samme mig. Den første er gratis. Ja. Men jeg kan kraftpætter vel mig også love, at du kommer til at betale, når jeg viser, at jeg kan levere resultater. Stofmisbrugere, det er jo tit svage mennesker, som er endt i en uheldig situation, og så bliver udnyttet af nogle pushere. Og nu, jeg kalder dig ikke pusher, men kaldte du lige dig selv pusher. Resultatpusher, kan man godt sige. Det var et meget godt ord, det skal jeg lige huske den der. Du er manden med den lille hvide pose, som vil få din virksomhed til din virksomhed at give dig en god oplevelse. Det er nu brainstormer vi. Ja, det skal jeg fandme lov for. Det er, Jeg er ikke sikker på, at jeg er tryg ved, hvor vi er på vej hen. Det er bare det, jeg mener. Det ved jeg. Jeg holder på dig. Jeg holder på den, når bagmandspolitiet står nej spøg til side. Men er det en spøg? Det er jo det, jeg har bange for. Succes er jo et fix. Succes er jo faktisk det værste drug, der findes. Du siger selv i en af dine videoer på Facebook, at man skal passe på med gribe, der vil udnytte folk. Mm. Tiderne har altså bare gjort, at folk bliver nødt til at gøre noget, tænke alternativt for at tjene penge. Don't bullshit og bullshitter. Jeg kan kende en svindler lang tid, fordi jeg er en. Nu sidder du og siger, at de der gribe, man skal passe på, det er sådan nogle typer, som laver kampagner på nettet og blærer sig med, at de er certificeret et eller andet. Ja. Hvis jeg lige skal komme på den nærmeste af dem, så kan jeg røre ham nu. Minder det dig om en? Det er bare det, jeg mener. Jeg kan lige se, hvad du mener. Du er befriende ærlig omkring det. Dokumentfalsk, skyldnersvig, skatteunddragelse, momsunddragelse, bedrageri. Der er alt muligt. Ja.
Hvis man tager dine erfaringer, og du siger selv, at jeg er gået konkurs 5 gange, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Det står der på din hjemmeside. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der vil komme for det etablerede erhvervsliv. Folk, der ikke har fået så meget som en p-bøde, der vil komme og komme over på den anden side af den etiske og moralske. Og den lovgivningsmæssige grænse. Og jeg tror, der kommer rigtig, rigtig mange interessante svindelsager den næste fremtid. Kan du garantere, at du ikke er en af dem? Jeg gør alt, hvad jeg kan for ikke at være det. Så, men man skal ikke give garantier. Jeg læser lige din egen reklame op igen. Ja. Det er en hjælpepakke med garanti. Fuck. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men man skal ikke give personlige garantier. Det kan jeg jo ikke. Altså, jeg kan ikke se, hvad der sker i morgen. Så lad os nøjes med at sige, at jeg har i hvert fald ikke været det endnu. Det er godt nok til mig. Sådan. Til det her program i hvert fald. Ja, lige præcis. Ja. Han har ikke svindlet endnu. Og er det ikke lige præcis det, man gerne vil høre som virksomhed i krise? Per Ulrik siger jo. Med garanti.